Velkommen i Cobot Lab. Jeg vil i den her video fortælle om nogle af de fordele og ulemper, der er ved kollaborative robotter. En af de åbenlyse fordele er, at operatør og cobot kan dele samme arbejdsområde. Cobots har en grad af indbygget sikkerhed med kraft- og effektovervågning, som gør, at den stopper, hvis vi kommer i berøring med dem. Dog skal man huske på, at griber og emner, vi håndterer, også skal være kollaborative, så vi ikke får skader, når vi arbejder sammen med robotten. Jeg vil lige vise et par eksempler. Det her er en kollaborativ griber med runde faconer, bløde kanter og kontrollerbar gribekraft. Et modsat eksempel, noget der har spidse kanter, skarpe kanter, og hvor vi ikke nødvendigvis har kontrol over, hvor hårdt vi trykker sammen. Det kræver også sikre emner. Her kommer et par eksempler. Et helt ufarligt produkt, der kan håndteres med en robot. Et tyndt metalemne med skarpe kanter, hvor der er risiko for, at vi bliver skåret. Man skal også tænke over emner, der måske kan gå i stykker, så hvis de går i stykker under transport af robotten, at de pludselig udgør en fare. Anvendelse af cobots kræver også særlig fokus på risikovurdering. Vi skal forestille os alle scenarier, der kan forekomme, om operatør og robot i samme område kan risikere at give nogle skader for operatøren. Nogle andre fordele ved cobots er, at de ikke kræver så meget plads, de er fleksible og de er nemme at flytte rundt i produktionen. På den anden side skal man også være opmærksom på, at de vil bevæge sig langsommere, og der er grænser for, hvor tunge løft de kan foretage. Så har du en proces, hvor du kræver høje hastigheder og tunge løft, skal du måske kigge ind i de klassiske industrirobotter. Til sidst kan vi sige, at en af de store fordele ved cobots er, at det typisk er nemmere at tilslutte eksternt udstyr og sætte dem op, og en af de oplagte fordele er, at de typisk er nemmere at programmere. Jeg vil lige give et eksempel. Jeg vil lave et lille program, hvor jeg gemmer et par punkter ved at trykke på en knap på robotten og lægger nogle kommandoer ind til at åbne og lukke griberen, og så kører vi programmet bagefter. sekunder. 44 sekunder.